Ja, som altid så er lyden lidt sådan 3-5 sekunder bagud, og lyden er lidt høj, så det må I lige leve med. Så er vi sgu ud på farten igen med nye kørevlog, og nok også sidste godt stykke tid, fordi der kommer en og kigger på den der på mandag. Og jeg tror, han køber den, så det bliver lidt trist, men det bliver da også dejligt, at man skal sige. Hvad jeg bliver her, mester. Nå. Men ja, siden sidst, og der kom lever på, der var sgu to forskellige på, det er det andet. Og så er der kommet karburator på, og ny cylinder, og nyt stempel. Og stempling selvfølgelig, og alt det der nåleje. Hvad er der mere? Der er der kommet, så er der også med skolde selvfølgelig. Så er der det. Nej, jeg har selvfølgelig også fået begrænsningen i udstødningen. Så nu kører den omkring 65-70. Hvis det ikke blæser. Hvis den blæser, så kører den kun sådan 65-60. Det er sådan lidt træls, men blæser ikke lige nu. Det er meget vindstille, så den kører rimelig hurtigt. Men ja, selvfølgelig det virker ikke, så jeg kan ikke vise, hvor hurtigt den kører. Men den kører hurtigt i hvert fald. Og med lorte bremser, så det skal nok blive sjovt. Så skal jeg lige tage den næste ting igen på et tidspunkt. Fordi vi siger det, du går fandme op. Hvad laver den? Så i år, det gik ikke galt sidste år, jeg derude. Eller, ja, hvad man skal sige. Det er dumt nok ikke en fantastisk ting, der. Nej, vi snakker om panser.
være med kamera, så det kan tage for strøm, men der skete sgu ikke noget bagefter, de ikke kan være med ikke eller noget. Men tak fordi I så med, og så må vi se, om du kommer ind mere.